Og jeg sidder i det, der ligner en helt ganske almindelig dagligstue, men det er det jo så alligevel ikke helt, fordi det er nemlig her, hvor de unge hjemløse de mødes. 120 hjemløse brugere mellem 18 og 29 år bruger det her sted dagligt. Og de har altså sat deres præg på det her sted, hvor man kan se ned ad gangene her, så har de nemlig været med til at lave det her graffiti-vægge. De kommer her for at få et bad og for at få noget mad, og det gør de blandt andet her inde i køkkenet, som er det helt store tilløbssted. Men det er jo ikke som pusher, man regner at blive, når man ender som hjemløs og kommer her i Hellebro. Og Eva Riedel, du er stifter og leder af Hellebro. Prøv lige at fortælle, hvad det er, I har oplevet de seneste måneder. Det vi oplever er, at banderne rekrutterer rigtig hårdt blandt unge hjemløse og udsatte unge i det hele taget. De er travlt med at udvide deres territorier og har brug for nogle flere sælgere. Og hvor stort er problemet? Altså, hvor mange drejer det sig om? Jeg har tre, der er helt under jorden, fordi de har været livsfarere, og så har jeg tre, som på den ene eller den anden måde ligesom er tabt til banderne, fordi de er affilierede nu. De kommer aldrig ud. Og prøv at fortælle, hvordan det er, at de her bander de kommer i kontakt med de unge hjemløse. Altså, hvordan bliver de rekrutteret? De bliver lokket med hurtige penge. De bliver lokket med at være lidt street smarte, gangster smarte, og høre til et sted i en gruppedynamik. Og så går der ikke særlig lang tid efter, de kommer ind, og så finder de ud af, at det er fuldstændig grænseoverskridende, de ting, de bliver bedt om, og de ting, som de skal stå model til. Og så kan man ikke komme ud. Når du først er kommet ind, så sidder du fast. Nej, hvad er det, der sker med de her unge mennesker, som jo er hjemløse og har problemer nok i forvejen? Hvad er det, der sker, når de først kommer ind i det her bandemiljø? Det, der sker, er, at de er lette at manipulere, de er lette ofre. De har jo ikke nogen ballast, de har ikke nogen power. Og der er faktisk ikke specielt meget hjælp til at få dem ud, medmindre de stikker, og det er der jo ikke nogen, der er interesseret i. Det tør de simpelthen ikke. De er skræmt for videre sans. Har du oplevet, at banderne de også ligesom er kommet herud på stedet? Ja, vi har lige for nylig haft besøg af nogen, som prøvede at presse nogle af vores unge til at udføre tjenester. Og det er frygteligt. Det er så tæt på nu. Det er rigtig tæt på. Indtil Pusher Street faldt her i sommer, der har vi slet ikke haft nogen problemer. Efter Pusher Street er væk, så er hele det her problem spredt ud over hele byen, og er nu også ved at komme herud. Og det er et kæmpe problem, fordi Hellebro er det eneste sted, de unge har i hele Københavnsområdet. Det eneste sted, de kan føle sig trygge. Og hvis vi nu skal til at være et fort og kigge os over skulderen, både i forhold til de 30 frivillige, jeg har, som arbejder herude, og de unge i øvrigt er bange for at gå herfra og til, så ved jeg simpelthen ikke, hvad vi skal gøre og hvordan vi skal håndtere det. Og lige her til sidst, hvad skal der ske? Altså, hvem har ansvaret for, at det her problem bliver løst? Det er jo et godt spørgsmål, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Jeg kan bare sende en appel og sige, jeg har brug for stor hjælp. Jeg har brug for, at Hellebro bliver bevaret. Jeg har brug for, at de unge bliver hjulpet, og jeg har brug for nogen, der stopper de bander.